Trade Finance. Are we doing a call tomorrow afternoon? Vi er i London, forstaden Richmond. Det her, det kan gå grueligt galt, hvis man betragter det udfald, som at kronen stiger, som grueligt galt udfald. Her hos investeringsfirmaet Absolute Return Partners, stiftet af danske Niels Clemen Jensen, følger de Nationalbankens kamp tæt. Og det ender med, at de tæver det slag. Det er min første reaktion. Med en fortid i et af verdens største finanshuse, Goldman Sachs, og også hedengangne Lehman Brothers, forvalter han og hans team milliarder af kroner på vegne af blandt andet pensionsselskaber og andre med masser af penge på kontoen. Jeg er vant til at tænke på det på en meget kynisk og kold måde, og det er jo ikke alle mennesker, der har været opdraget i den samme ånd, som jeg har været opdraget i. Faktisk står firmaets investorer til at få en pæn gevinst, hvis den danske nationalbank må kaste håndklædet i ringen og lade kursen på kronen stige. Hvis de opgiver, så vil i hvert fald nogle af vores kunder tjene penge på det. Ja. Hvor meget kronen vil stige, det er jo altid svært at sige. Det er jo rent gætværk fra min side, men mit gæt vil være et sted mellem 10-20%. For finansmanden er det her hverdagskost. I vores verden der er det helt normalt. Det er bare endnu en begivenhed. Det er noget. Hvis ikke det sker i danske kroner, så sker det i en anden valuta en anden dag. Han ser det som et spil. Et spil om penge. Det er jo et pokerspil. Der sidder på den ene side af bordet sidder nogle investorer. På den anden side af bordet sidder Nationalbanken. Og de sidder og kigger hinanden i øjnene, men er ikke meget for at vise deres kort. Det er et spørgsmål om, hvem der først kommer til at blinke med øjnene. Investor Niels Clemen Jensen i London er en af dem, der forventer det uventede. Jeg har lært af mange års erfaring, at spekulanter, hvis vi nu bruger det her fyreord igen, de forsvinder ikke så nemt, som man nogle gange gerne vil have, de gjorde. Så jeg er ikke så overbevist som danske politikere og danske nationalbankfolk er om, at den her sag går i sig selv igen. Vil du det? Selvom hans firma og dets investorer står til at få en gevinst, hvis Nationalbanken taber pokerspillet, har han ingen moralske skrubler. Danmark går hverken halvt eller helt nedenom og hjem af den her historie. Det kan der overhovedet ikke være nogen tvivl om. Og jeg mener ikke, at det på nogen måde er usolidarisk eller på anden måde, at jeg svigter mit fædreland. Hvis folk bliver forarvet over spekulanter, er det ganske enkelt udtryk for, at de ikke ved, hvordan markedet fungerer, mener han. De føler, at det er et angreb på Danmark, og det er det selvfølgelig ikke. Det er bare et forsøg på at tjene nogle penge, og et forsøg på at tjene nogle hurtige penge. Og det vil vi jo alle gerne.